Vi har jo Tonsak gående her, som er jo egentlig oprindeligt er en gave fra det thailandske kongehus til dronning Margrethe og dermed det danske kongehus. Nu er det sådan, at Tonsak går sammen med vores gamle arvshand Chiang Mai, og er i hvert fald på basis af den store dominerende han, som Chiang Mai er, som arvshand han er, har han Tonsak brug for ligesom at få friske omgivelser at gå i, også fordi så hvis han skal bruges til noget som ny arv, som arvshand, han har vigtige gener, fordi han er kommet fra fæld ude fra naturen af, eller i hvert fald fra Thailand af. Det vil sige, at vi har brug for at sætte hans gener i arv lige i forhold til arvsprogrammer i Europa. Og derfor er der nu kommet anbefalinger på, at vi flytter Tonsak og for at få ham i gang til Kolmården Zoo ved Stockholm, hvor der tilfældigvis også går to hunder, som er givet af fra thailandske kongehus til det svenske kongehus som gave, men de har så til gengæld ikke nogen han. Så dermed flytter vi en kongelig elefant fra København til de kongelige elefanter i Stockholm, og dermed er der lidt samføring af de to kongehus, hvilket jo er selvfølgelig en sjov vinkel på lige den flytning, vi har i øjeblikket. Vi har stadigvæk selvfølgelig så Chiang Mai og de fire hunder, hvor de to er kommet fra Thailand sammen med Tonsak. De to hunder fra Thailand er jo vores elefanter, dem har vi gående her permanent, og det er fordi, at vi er jo stille og roligt prøver at opbygge en ordentlig struktur og normale strukturer i forhold til normale elefantflokke. Vi har så bragt ind i forbindelse med den første fødsler, vi havde hos disse to kongelige elefanter for nogle år siden. To hundeelefanter fra Holland, som begge to havde erfaring med fødsler. Det er for at have erfaring i en elefantflok og er alfa og omega for førstegangsfødende hundeelefanter, fordi at tanterne ofte er hjælp og ligesom bistår og støtter den fødende hund lige omkring fødslen og under fødslen og lige efter fødslen. Tager sig af kalven, indtil moren er klar til at ligesom tage imod den og sådan noget. Så det er enormt vigtigt at have den synergi i sådan en flok. Og da vi havde to hundeelefanter, som ikke havde den erfaring, så var vi nødt til at bringe to andre hundeelefanter ind, som havde erfaring. Og det viste sig heldigvis at være gået godt, både ved Kong Graves den første unge og Sorins den første unge. Sorin er så den, som vi forventer i øjeblikket, at stadig er drægtig og skal komme med sin anden unge, men nu er det ligesom noget dertil, hvor de har høstet den erfaring, de skal bruge for selv at kunne arbejde med de her fødsler. Og derfor har vi besluttet os for at flytte i samarbejde med det europæiske avlsprogram vores to hollandske hunder ud igen. Og vi håber på at ved at flytte de to hundeelefanter ud og beholde Chiang Mai og de to thailandske hunder, kongelige hunder, at vi stille og roligt med egne fødsler og andre ting kan bygge en god struktureret hundelefantflok op. Handelefanterne bliver så skiftet ud løbende, der er hanner, vi flytter rundt på Europas. Så hunderne er flokkene er stationære, hvorimod arvshanderne er dem, som bliver flyttet rundt. Og det er selvfølgelig afgørende for os, for at hvis vi får hundunger, hundkalve, for at kunne beholde dem, at vi så ikke har deres far til at gå her som arvsdyr fremadrettet heller. Så derfor er der også noget fornuftigt rent genetisk og indavsmæssigt at udskifte hanner løbende. Og det er det, vi planlægger at gøre fremadrettet. Så det vil sige, at Vintita og Jula, de forlader os igen på et tidspunkt løber efteråret, og så har vi Kong Grave og Sorin sammen med Chiang Mai, og så de kalve, der kommer efterfølgende.